Så blev det simpelthen søndag morgen. Det er søndag den 23. april, og i dag der skal jeg på kørekursus. Og det har jeg aldrig prøvet før, så det er virkelig spændt på at se, hvad det byder på, og hvad vi kan lære, og hvad vi ikke kan lære. Vi kan helt sikkert lære en hel masse. Så det glæder jeg mig helt vildt meget til, og I skal selvfølgelig med. Benefittet ved sådan en kørekursus, det er typisk, at man kan spare nogle penge på sin forsikring. Så for mit vedkommende, så det penge, jeg sparede det første år, det betaler kurset, kan man sige. Så det er principielt gratis. Så glæder jeg mig helt vildt meget til, og ja, følg med. Ses derude. Så blev klokken cirka 8. Jeg er kommet til Horsens, og jeg har fået tanket motorcyklen og har lige været inde i Netto og hentet lidt sandwich og noget til frokost. Så nu skal jeg bare over til køreteknisk anlæg. Der er vel 5, max 10 minutters kørsel derovre, så vi skal mødes 8:30, så rigtig god tid. Men velkommen. Vi er glade for at se, at du er dukket op, og det er fuldtændigt.
23 mand i dag. Der bliver mulighed for at køre. Vi har ofte haft op til 30 personer på kurset, men det giver bare muligheden for, at der bliver mindre og mindre kø og mere kørsel. Så det er super godt. Jeg hedder Jon. Jeg glæder mig meget til i dag, fordi jeg er normalt på Hold Øst, hvis man kan kalde det på den måde. Vores MC Sikkerhed derovre. Så det er min debut på banen her som instruktør, så det er jeg glæder mig meget til. Ja, jeg er ved at blive lidt grå i skægget efterhånden. Jeg har kørt siden jeg er 18 år. Eller bare 18 år. Ved John? Ja, for sat. En tyk mand, han sveder helt ordentligt. Jeg kørte bagved dig på et tidspunkt derovre. Ikke fordi der er sådan mega langt ned til... Ja, ringe ikke bare, så er det jo fint. Ja, ja. Det opdager du, når du gør jo. Ja. Skrunk! Ja, folk har aldrig været. Husk lige når I... det der med at tage koblingen, der sker ikke noget ved, hvis I tager den lidt før. Men jo kortere tid det er fra I kobler ud til I skal bremse, jo mere presser I også jer selv. Også nyt at kunne se, hvor godt I er kommet forberedt. Super, super, hvad hedder det, niveau, som I har vist allerede fra morgenstunden. Men også hvor meget I har rykket jer undervejs. Det har virkelig været godt at se. Det har været sikkerhedskursus, hvor I forhåbentlig klarer jer bedre ud i filmen, end hvis I ikke har taget det.
men også som vi nævnte i morges, når man har en cykel, og man får den prøvet på den her måde i så lang tid, hvor man får den ud i de her positioner, som den ellers normalt ikke kommer ud i, så ved man, at man kan styre den, man ved, hvor man har den henne, og så bliver køreglæden også så meget større. Så var det slut for den her gang, og jeg tog motorvejen fra Horsens af, og så op til Hadsten. Så kørte jeg af, så holdt jeg lige ind på den her resteplads. Godt mærke, man er sådan, man er godt brugt i hovedet og træt i kroppen og så videre, fordi man har arbejdet med cyklen hele dagen. Men når det så er sagt, så vil jeg sige, at alle, der kører motorcykel, de vil helt sikkert få noget ud af at tage med på sådan et sikkerhedskursus der. Det har været sindssygt fedt, og jeg synes, det var en smule angstprovokerende til at starte på, fordi jeg aldrig prøvet sådan noget, og var jeg nu god nok at kunne finde ud af det, og ved at vælte, og så videre, så videre. Men det får mine varmeste anbefalinger herfra, helt sikkert. Det kan kun anbefales. Hvis du kører motorcykel, så hvis ikke du har været på kurser, så tag på dem. Man får mega meget ud af det, og man lærer en masse ting om sin egen motorcykel, forskellige teknikker i forhold til undvigemanøvrer og katastrofeopbremsning osv. osv. Som sagt, kom afsted, hvis ikke du har været det. Det er mega godt. Så strækker jeg lige ben her, og så tager jeg lige det sidste træk til Randers, og så skal vi bare slappe af i aften, tror jeg. Nu har jeg været på den, var op klokken 6 i morges, for at køre klokken 7 for at være dernede. Jeg skal lige tanke, der er noget frokost og sådan noget. Så ja, jeg er godt balleret i hoved og krop lige nu, skal jeg være ærlig at sige. Og ja, som sagt, hvis ikke I har været det, så kom afsted. Kun anbefale det. Skylder måske lige at sige, at jeg har taget taskerne af. Det behøves man ikke at gøre, der var faktisk mange, der kørte med tasker dernede. Men jeg valgte at tage dem af, fordi at det er jo sådan, motorcyklen den ægte er. Jeg burde måske i virkeligheden ikke have gjort det, fordi jeg kører jo næsten altid med taskerne på, og cyklen kan godt reagere en lille smule anderledes, men jeg valgte at tage dem af og beholde topboksen, fordi jeg skulle lige have noget til min madpakke og sådan noget. Kan måske også fornemme det her nu. Tog jeg selvfølgelig ikke et før billede, men mine chicken stripes her, de er altså blevet lidt mindre. De er der stadigvæk, og jeg har som sådan heller ikke noget mål med, at jeg skal helt ned og have dem væk. Men de er i hvert fald kommet noget længere ned. Og så vil jeg sige, min ABS, den har jeg aldrig, den har jeg aldrig mærket før, og det gjorde jeg da i den grad i dag, rigtig, rigtig mange gange. Så det er altså virkelig et kursus, hvor man virkelig får lov at mærke cyklen, og hvad den kan, og hvad den ikke kan, osv. Så det har været mega, mega godt.